Ludvig Holberg. Ludvig Holberg blev født den 3. december 1684 og døde den 28. januar 1754. Han blev født i Bergen, søn af oberstløjtnant Christian Nielsen og søn til Karen Lem. I sommeren flyttede Holberg fra Bergens Latinskole til Københavns Universitet, hvor han i sommeren 1704 tog den filosofiske eksamen. Tjenesten som huslærer hos en præst havde overbevist ham om, at han hverken ville være lærer eller præst. I 1717 blev Holberg professor i Københavns Universitet. Ludvig Holberg var meget glad for at skrive. Han skrev både digte, romaner og komedier. Ludvig Holberg skrev over 30 komedier i 1720'erne. En af hans kendte var Jeppe på Bjerget. Ludvig Holberg var en af oplysningstidens store filosofer. Han stillede blandt andet spørgsmålstegn ved kvinder og deres rettigheder og ligestilling. Før i tiden havde kvinder ikke så mange rettigheder, som de har i dag. Dengang havde kvinder blandt andet ikke stemmeret, og det synes Ludvig Holberg ikke om. Han mente, at kvinder skulle have samme rettigheder som mænd. François Voltaire blev født den 21. november 1694 i Paris og døde den 30. maj 1778. Han er deist, som betyder, at Gud har skabt verden som et perfekt funktionelt system, der kan køre sig selv, så Gud ikke aktivt behøver at gribe ind i verden. Han var fransk forfatter, dramatiker og samfundskritiker. Blandt Voltaires mest kendte værker er Candide fra 1759. Han skrev også en masse citater, blandt andet: Jeg er uenig i, hvad de siger, men jeg vil forsvare for døden deres ret til at sige det. Voltaire var stor forkæmper for ytringsfriheden, friheden til at offentligt udtrykke sin mening. Jens Schjeldrup Sneerdorff blev født den 22. august 1724 i Storry og døde den 5. juni 1764. Jens Sneerdorff gjorde store boglige fremskridt som lille. Han gik meget op i at skrive bøger. Da Jens blev ældre, kom han på latinskole og universitet. Lidt efter rejste han til Georgia Augusta Universitet i Göttingen, som var kendt for sine statsvidenskabelige studier. Hjemvendt til Danmark blev han på Ludvig Holbergs foranledning ansat som statskundskabslærer på Sorø Akademi.